Idræts- og Kulturfestivalen strækker sig egentlig helt tilbage til 1998, hvor 8 kommuner sådan i den vestlige del af Frederiksborg Amt var sammen om en idræts- og kulturfestival. Og sådan har det så fungeret i nogle år, indtil at amterne blev nedlagt i 2007. Og i 2009 så valgte Vikingerne i samarbejde med Frederikssund Kommune så at genoptage traditionen. Så det er 4. år, at vi skal i gang med Idræts- og Kulturfestival, hvor vi afvikler den i eget regi i form af Vikingerne og Frederikssund Kommunes samarbejde. Og det er en idrætsfestival, hvor vi så også inviterer folk udefra. Vikingerne er jo hører under DAI, Danmarks Arbejder- og Idrætsforbund, og der er også under IFS, altså Idræt for Sindslidende. Og på landsplan er der 40 foreninger, ligesom Vikingerne, og der har vi så valgt at invitere foreninger i Region Hovedstaden og Region Sjælland til også at deltage. Så derfor så er det en god blanding af både borgere i Frederikssund Kommune, men også borgere udefra. Til at arrangere den, der gør vi det hvert år, at vi laver sådan et opstartsmøde, hvor vi inviterer alle interessenter, alle der har lyst til at være med til at bidrage, til at komme, hvor vi fortæller om dels sådan hele processen frem mod festivalen. Sidste år gjorde vi det i slutningen af oktober, hvor vi indbød folk til at både at komme dels med ros og ris for tidligere, vi har en evaluering, men her kunne man så komme og høre om, hvad er det at deltage i sådan en arbejdsgruppe indebærer. Efterfølgende, hvis man så har mod på det, jamen så kan man så indgå i arbejdsgruppen frem mod det kommende års festival. Og der gør vi det på den måde, at vi deler det op i 4 områder. Der er en aftengruppe, som sørger for aftenfesten. Der er en kulturgruppe, som sørger for kulturdelen. Der er en administrationsgruppe, som sørger for alt det administrative omkring indbydelse, t-shirts osv. Og så er der så en idrætsgruppe, som kigger på, hvilke idrætstilbud der skal være. Og de 4 grupper, de arbejder så individuelt og lidt autonomt med deres tema, og så mødes man 3-4 gange undervejs i den store gruppe, hvor man så afstemmer dels noget økonomi, men også de tilbud, sådan så at det passer sammen, og man får et samlet produkt til festivalen. Det er helt fantastisk. Jakob har fortalt, at der var 260 tilmeldte, og jeg er mere end 300 med alle jer frivillige, som også stiller op. Det er super, super flot. Selvfølgelig velkommen til alle jer fra Frederikssund, men sandelig også velkommen til jer fra Holbæk, fra Ballerup, fra Herlev, fra Lyngby, fra Helsingør, fra Tostrup og sågar en enkelt helt ude fra Amager. Velkommen til Frederikssund! Ja, Skiby, men det er jo også Frederikssund. Skiby, selvfølgelig! Ja. Jeg bliver så utrolig glad, når jeg kommer herned på pladsen og ser, at I er så mange, og at det stadigvæk er så stor en succes, denne her kulturidrætsfestival. I må have en rigtig, rigtig god dag her i Frederikssund. Jeg håber, at solen bliver ved med at skinne. Jeg tror på det. Vi har sendt skyerne til vest, så nu er det simpelthen bare om at nyde solstrålerne og lægge der, hvor I kan finde det. Nyde dagen og hinanden. Tag godt ved. Det er kroppene, der har brug for at blive rørt, og det er venskaberne og alle knusene, I har brug for. Så hjerteligt tillykke med, at vi har 5-årsjubilæet, og velkommen alle sammen. Hermed er Kulturidrætsfestivalen åben!
mange positive oplevelser. Altså generelt så kan man sige, at det vi oplever sådan en festival, det er jo, at nogen, som vi måske troede ikke rummede så mange idrætslige ressourcer, lige pludselig er på en helt anden måde og deltager for fuld skrald i aktiviteterne. Noget af det, der lige sådan slår mig i hvert fald fra sidste år, det har været noget omkring Spiren, altså vores mentorordning for unge mennesker, som virkelig i tiden op til idrætsfestivalen også har trænet og givet den gas. Vi havde sidste år en ændring af, at vi har sådan et ekoløb, som det så gælder om at gennemføre 2 gange, og så den mindste difference binder løbet. Og der havde vi ændret løbets længde, sådan af hensyn til afviklingen og den overordnede tidsplan. Og det viste sig faktisk, at en af deltagerne sådan helt minutiøst havde trænet på den gamle distance op til løbet, og derfor var lidt utilfreds med, at vi sådan uden videre havde ændret. Og det tænker jeg jo var rigtig positivt, at der er nogen, der virkelig går så meget op i det, så de ligger og løber distancen op til selve afholdelsen. Det havde jeg ikke helt forestillet mig, at der var nogen, der gik så meget op i det, så den måtte jeg jo tage på min kappe og bede undskyld, at vi havde ændret det uden varsel. I år så bliver der et tema omkring kulturdelen. Der er blevet sat fokus på viking-temaet. Det er egentlig lidt sjovt, det ikke er kommet før, at sammenfaldet mellem idrætsforeningens navn og så viking-historikken her omkring Frederikssund er kommet på tale. Men i år har man valgt at lave et viking-tema omkring kulturdelen, så det vil sige, at til festivalen kan man så lave vikingsmykker, og der vil være forskellige vikinglege og andre vikingaktiviteter. Så jeg tænker, at kulturdelen vil opleves mere sammenhængende, end den har gjort før, hvor der har været sådan forskellige aktiviteter, men uden noget egentligt tema. Så det er en af de ting, som jeg i hvert fald tror vil opleves mere spændende i år, det er kulturdelen. Alle kan være med. Der vil være både noget for dem, som ønsker lidt mere stillesiddende nakleri med nogle lædersmykker osv., og der vil også være nogle mere kampleje eller andre ting fra vikingtiden. De aktiviteter, vi har i Vikingerne, også afspejler sig i festivalen, at vi har volleyball, og vi har rundbold, og vi forsøger også at lægge noget fodbold ind, så at de ting, som man ser til festivalen, at det er også noget, som man efterfølgende kan dyrke i Vikingerne.
Noget af det lægger vi også ind for sjov og ballade, ikke? Men sådan nogle ting som petanque og krolf er også nogle af de ting, som er vokset i foreningen, kan man sige, ud over festivalen. Så det er jo også et af formålene med festivalen, at stille fokus på idrætten, og så håber vi jo, at folk har lyst til en idrætsoplevelse også efterfølgende, så det ikke kun bliver, at man rører sig en gang om året. Man kan sige, at det, som er det overordnede tema, det er jo at opleve den glæde, som der er ved idrætten, både for dem, som går op i præstationer, men også for dem, som går op i bare det at være med i det sociale fællesskab omkring idrætten og kulturdelen. At det er en rigtig, rigtig dejlig dag at være med til som arrangør. Der er rigtig mange smil, og der er rigtig mange gode oplevelser sammen med både kollegaer og medlemmer af Vikingerne og gæster udefra. Og så er det også selve forberedelsen op til, og hvad kan man sige, de oplevelser efterfølgende, man har, når man så kommer rundt til arrangementer, at folk har haft en rigtig god oplevelse. Så den glæde og det engagement, der er, det smitter selvfølgelig af, og det er alle dem, der er med til at arrangere det, tror jeg oplever den her både glæde og stolthed ved at have været med til at arrangere festivalen.
Vil du kort præsentere dig selv, Jonas, og hvad din funktion er i Frederikssund Kommune? Jamen, jeg hedder Jonas Hvid, og jeg er idrætskonsulent for handicap- og psykiatriområdet i Frederikssund Kommune. Og min primære funktion den er at sikre kvalitative idrætstilbud til mennesker, som enten er inden for handicap- eller psykiatriområdet. Vi har 2 foreninger i Frederikssund Kommune. Vi har Vikingerne, som primært er på psykiatriområdet, og så har vi Team 2010, som er på området for mennesker med udviklingshandicap. Og der har vi nogle egne tilbud, idrætstilbud. Og derudover så har vi også samarbejde med ordinære idrætsforeninger omkring idrætstilbud. Så det er min funktion at sikre kvalitative idrætstilbud. Okay. Så mødes vi i dag omkring Idræts- og Kulturfestivalen. Kan du fortælle lidt om den og så baggrunden for den? Ja, jamen Idræts- og Kulturfestivalen strækker sig egentlig helt tilbage til 1998, hvor 8 kommuner sådan i den vestlige del af Frederiksborg Amt var sammen om en Idræts- og Kulturfestival. Og sådan har det så fungeret i nogle år, indtil at amterne blev nedlagt i 2007. Og i 2009 så valgte Vikingerne i samarbejde med Frederikssund Kommune så at genoptage traditionen. Så det er 4. år, at vi skal i gang med Idræts- og Kulturfestival, hvor vi afvikler den i eget regi i form af Vikingerne og Frederikssund Kommunes samarbejde. Og det er en idrætsfestival, hvor vi så også inviterer folk udefra. Folk udefra? Ja, altså Vikingerne er jo hører under DAI, Danmarks Arbejder- og Idrætsforbund, og der er også under IFS, altså Idræt for Sindslidende. Og på landsplan er der 40 foreninger, ligesom Vikingerne. Og der har vi så valgt at invitere foreninger i Region Hovedstaden og Region Sjælland til også at deltage. Så derfor så er det en god blanding af både borgere i Frederikssund Kommune, men også borgere udefra. Hvem er med til at arrangere sådan en festival ud over Vikingerne? Jamen til at arrangere den, der gør vi det hvert år, at vi laver sådan et opstartsmøde, hvor vi inviterer alle interessenter, alle der har lyst til at være med til at bidrage, til at komme, hvor vi fortæller om dels sådan hele processen frem mod festivalen. Sidste år gjorde vi det i slutningen af oktober, hvor vi indbød folk til at både at komme dels med ros og ris fra tidligere. Vi har en evaluering, men her kunne man så komme og høre om, hvad er det at deltage i sådan en arbejdsgruppe indebærer. Efterfølgende, hvis man så er mod på det, jamen så kan man så indgå i arbejdsgruppen frem mod det kommende års festival. Og der gør vi det på den måde, at vi deler det op i 4 områder. Der er en aftengruppe, som sørger for aftenfesten. Der er en kulturgruppe, som sørger for kulturdelen. Der er en administrationsgruppe, som sørger for alt det administrative omkring indbydelse, t-shirts osv. Og så er der så en idrætsgruppe, som kigger på, hvilke idrætstilbud der skal være. Og de 4 grupper, de arbejder så individuelt og lidt autonomt med deres tema, og så mødes man 3-4 gange undervejs i den store gruppe, hvor man så afstemmer dels noget økonomi, men også de tilbud, sådan så at det passer sammen, og man får et samlet produkt til festivalen. Så alle har mulighed for at melde sig ind? Alle har mulighed for at byde ind, og det er den store arbejdsgruppe består både af brugere og personaler, og så også personale fra den sådan centrale administrative drift. Så det er en rigtig god blanding, som supplerer hinanden på rigtig god vis. Der har været en god tilgang også blandt brugerne til at deltage, og er rigtig positivt. Så jeg vil tro, at der er sådan en 15-16 mennesker omkring den her arbejdsgruppe, som bidrager på forskellige vis. Nogle med store opgaver, nogle med lidt mindre, men alle deltager og bidrager til det samlede produkt. Mm-hmm. Hvordan reklamerer I for Idræts- og Kulturfestivalen? Jamen der bruger vi jo primært, kan man sige, vores netværk, det vil sige gennem Vikingerne, gennem den øvrige socialpsykiatri og så gennem Dansk Arbejderidræt, hvor vi sender ud til de IFS-foreninger, som vi ønsker at invitere. Og vi synes, at det er vigtigt også at få foreninger med udefra for at styrke det her netværk blandt foreningerne, altså blandt Vikingerne og så de lignende foreninger, der er i Danmark, sådan så at når vi kommer ud til arrangementer, jamen, så har vi også mødt nogle af de foreninger og medlemmer fra andre
foreninger, og det er også med til at skabe en fællesskabsfølelse og en genkendelighed og nogle sociale netværk på tværs af foreningerne. Hvordan er økonomien for Idrætsfestivalen? Jamen økonomien, budgettet vil jeg tro, det ligger omkring en 90.000, og det er jo selvfølgelig, kan man sige, udgifterne går jo til alt fra løbsnumre, medaljer, mad, indkøb af rekvisitter, band og fyrværkeri og så videre. Og det er jo nogle af de ting, som vi også afstemmer i arbejdsgruppen, sådan så at det hænger sammen. Og så kan man sige, at indtægterne, det er dels noget egenbetaling, og så er der et tilskud fra Frederikssund Kommune. Vi søger igennem paragraf 18-midlerne et tilskud til driften af den her festival. Og uden det tilskud vil der nok være et underskud omkring 35.000, men ellers så løber den rundt. Og tanken bag er også, at festivalen ellers vil blive så dyr, sådan så at nogle af de medlemmer og personer, vi ønsker at invitere, ganske enkelt ikke vil have råd til at deltage, hvis egen betaling skulle skrues op for, at vi skulle gå i nul uden tilskud. Så. Har du nogle oplevelser fra de tidligere år, som du synes kunne være sjove at dele med os andre? Der har været rigtig mange positive oplevelser. Altså generelt så kan man sige, at det vi oplever sådan en festival, det er jo, at nogen, som vi måske troede ikke rummede så mange idrætslige ressourcer, lige pludselig er på en helt anden måde og deltager for fuld skrald i aktiviteterne. Noget af det, der lige sådan slår mig i hvert fald fra sidste år, det har været noget omkring Spiren, altså vores mentorordning for unge mennesker, som virkelig i tiden op til Idrætsfestivalen også har trænet og givet den gas. Vi havde sidste år en ændring af, at vi har sådan et ekoløb, som det så gælder om at gennemføre 2 gange, og så den mindste difference vinder løbet. Og der havde vi ændret løbets længde, sådan af hensyn til afviklingen og den overordnede tidsplan. Og det viste sig faktisk, at en af deltagerne sådan helt minutiøst havde trænet på den gamle distance op til løbet, og derfor var lidt utilfreds med, at vi sådan uden videre havde ændret. Og det tænker jeg jo var rigtig positivt, at der er nogen, der virkelig går så meget op i det, så de ligger og løber distancen op til selve afholdelsen. Men det havde jeg ikke helt forestillet mig, at der var nogen, der gik så meget op i det, så den måtte jeg jo tage på min kappe og pænt undskylde, at vi havde ændret det uden varsel. Jeg forstår det rigtigt sådan, at man så også i idrætsforeningen træner op til blandt andet sådan en dag? Ja, det er klart, at de aktiviteter, vi har i Vikingerne, også afspejler sig i festivalen, at vi har volleyball, og vi har rundbold, og vi forsøger også at lægge noget fodbold ind, så at de ting, som man ser til festivalen, at det er også noget, som man efterfølgende kan dyrke i Vikingerne. Noget af det lægger vi også ind for sjov og ballade, ikke? Men sådan nogle ting som petanque og krolf er også nogle af de ting, som er vokset i foreningen, kan man sige, ud over festivalen. Så det er jo også et af formålene med festivalen, at stille fokus på idrætten, og så håber vi jo, at folk har lyst til en idrætsoplevelse også efterfølgende, så det ikke kun bliver, at man rører sig en gang om året. Du siger i forhold til idrætten, du har ikke nævnt så meget om kulturdelen. Nej, og det er jo så en af de ting, som jeg glæder mig rigtig meget til i år, fordi at i år så bliver der et tema omkring kulturdelen. Der er blevet sat fokus på viking-temaet. Det er egentlig lidt sjovt, det ikke er kommet før, at sammenfaldet mellem idrætsforeningens navn og så viking-historikken her omkring Frederikssund er kommet på tale. Men i år har man valgt at lave et viking-tema omkring kulturdelen, så det vil sige, at til festivalen kan man så lave vikingsmykker, og der vil være forskellige vikinglege og andre vikingaktiviteter. Så jeg tænker, at kulturdelen vil opleves mere sammenhængende, end den har gjort før, hvor der har været sådan forskellige aktiviteter, men uden noget egentligt tema. Så det er en af de ting, som jeg i hvert fald tror vil være opleves mere spændende i år, det er kulturdelen. Så alle kan være med på alle niveauer? Alle kan være med. Der vil være både noget for dem, som ønsker lidt mere stillesiddende nørkleri med nogle lædersmykker osv., og der vil også være nogle mere kampleje eller andre ting fra vikingtiden. Du nævnte noget med fyrværkeri og mad. Ja,
Det er jo også en af de ting, som vil afspejle sig lidt i vikingtemaet, måske ikke fyrværkeriet, men i hvert fald maden, at vi i år vil lave helstegt pattegris, blandt andet andre ting på grillen, sådan så at man i løbet af dagen kan gå og dufte til de her forskellige lækkerier, som bliver tilberedt over åben ild. Og det er jo sådan, så festivalen er todelt. Man kan vælge at deltage i et dagsarrangement alene, eller man kan vælge at deltage både i dags- og aftenarrangementer. Så for dem, som bliver til aftenarrangementer, der vil man kunne gå og følge lidt med i madlavningen gennem hele dagen. Fyrværkeridelen har vi jo diskuteret flere gange, fordi det er jo en udgift, kan man sige, at man har sådan et flot fyrværkeri som afslutning, men det er også en del af måden at reklamere og gøre opmærksom på idrætten. Det er det her store fyrværkeri, som i hvert fald det meste af Frederikssund lægger mærke til, når det bliver skudt af. Det er 10:30 for at markere afslutningen på festivalen. Og der var også noget musik, sagde du? Ja, aftenarrangementet det foregår så fra klokken 6 af i Valhall nede på Kalvøen, og der er hyret band ind, som kommer og underholder, som spiller fra klokken 7 til klokken 10. Så det er jo også en del af festivalens sjæl, at man slutter af med en fest. Det er så heller ikke muligt at deltage i aftenarrangementet, uden man har været med om dagen. Det har også været en ting, som vi har diskuteret i arbejdsgruppen, det her med, at festen altså også bliver noget særligt, når man har haft nogle fælles oplevelser gennem idræt om dagen, og så slutter af sammen på hyggelig vis i Valhall. Så der håber vi, at rigtig mange har lyst til at blive også til aftenarrangementet og slutte det festligt af med band og fyrværkeri. Du nævnte i økonomispørgsmålet noget med medaljer og medaljeoverrækkelse. Kan du fortælle lidt om det? Ja, jamen det er sådan netop, fordi det er en todeling af dagen, så slutter vi dagsarrangementet af med, at det vi kalder konkurrencediscipliner, altså petanque og golf og volleyball og fodbold og rundbold, der uddeler man medaljer til de 3 bedste hold eller individualister. Og det gør man også på det, der hedder ekoløbet. I år har vi så som noget nyt også et sprintløb, hvor det ikke gælder om at få den samme tid på de 2 gennemløb, men om at gennemføre på den hurtigste tid. Det er et forsøg for at se, om dem, som de løbeinteresserede vi har, som måske går mere op i at løbe hurtigt, end at løbe på den samme tid, om det er noget, som slår til. Så der laver vi sådan en lille festlig ceremoni fra 4:30 til 5, hvor alle de bedste hold i de forskellige discipliner bliver hyldet og modtager medalje for deres præstation. Mm. Så hvad giver det dig at være med til at arrangere sådan et stort arrangement? Jamen, man kan sige, at det, som er det overordnede tema, det er jo at opleve den glæde, som der er ved idrætten, både for dem, som går op i præstationer, men også for dem, som går op i bare det at være med i det sociale fællesskab omkring idrætten og kulturdelen. At det er en rigtig, rigtig dejlig dag at være med til som arrangør. Der er rigtig mange smil, og der er rigtig mange gode oplevelser sammen med både kollegaer og medlemmer af Vikingerne og gæster udefra. Og så er det også selve forberedelsen op til, og hvad kan man sige, de oplevelser efterfølgende, man har, når man så kommer rundt til arrangementer, at folk har haft en rigtig god oplevelse. Så den glæde og det engagement, der er, det smitter selvfølgelig af, og det er alle dem, der er med til at arrangere det, tror jeg oplever den her både glæde og stolthed ved at have været med til at arrangere festivalen. Hvad er dine forventninger til dette års festival? Nu nævner du et nyt tema. Jamen altså, jeg kan jo høre på de tilbagemeldinger, vi får, og vi får rigtig meget god og positiv respons, så jeg håber, at deltagerantallet vil vokse, og der stadigvæk vil være masser af deltagere. Og så håber jeg, at det her nye tema på kulturdelen også bærer igennem, sådan så at folk får en god oplevelse, dem som vælger kulturdelen. Vi har gjort det, vi forsøgte sidste år at samle aktiviteterne mere, sådan så at festivalpladsen summede lidt mere liv. Tidligere har der været lidt forladt omkring, når aktiviteterne startede, at folk ligesom var spredt over hele Kalvøen. Nu har vi forsøgt at samle aktiviteterne mere, sådan så at det giver en større fællesskabsfølelse at være med i festivalen. Så
Så det er min forventning over, det er, at vi er blevet en lille smule bedre, end vi var sidste år som arrangører, og at deltagerne også, det er jo det, vi kan mærke fra år til år, at der er mange gengangere, som heldigvis vælger at komme igen, og de jo også er mere trygge og vante ved arrangementer, sådan, så det også er nemmere at arrangere, fordi folk ved nogenlunde, hvad arrangementet går ud på, og hvor de skal hen på de givne tidspunkter. Så noget af det er gentagelser, og den her ramme, som vi ved fungerer med sådan en opdeling i formiddags- og eftermiddags aktiviteter, gør også, at vi kan lægge nogle nye ting ind, så det ikke bare bliver en gentagelse af de forrige år, men at vi holder lidt fast i rammen, og vi så samtidig kan putte nogle nye og spændende aktiviteter på. Så det er mine overordnede forventninger, det er selvfølgelig, at det bliver en brag af en fest både om dagen og om aftenen, og at vi får en rigtig masse glade festivalgæster, som kommer med til at gøre det ekstra festligt. Mm. Er der noget, du synes, der er vigtigt at fortælle, som du ikke har fået fortalt om Idræts- og Kulturfestivalen? Nej, jeg tror egentlig, vi har været meget godt rundt. Det er selvfølgelig vigtigt at fremhæve nu alle dem, som er med til at gøre det her muligt, og det er både personale og medlemmer af Vikingerne og alle, som er med til at promovere og snakke godt om festivalen og arbejder, kan man sige, i kulissen med at få det hele til at ske. Der er rigtig mange mennesker, som er involveret og som bruger masser af tid, både frivilligt arbejde, men også gennem deres normale arbejde at trække den her festival i gang. Og så er der selvfølgelig alle vores medlemmer, som deltager, men som også er ude og promoverer den, når de kommer rundt omkring og er rigtig gode ambassadører for både idrætsforeningen, men også for selve festivalen. Så uden dem, så var der ikke nogen festivaler. Det skal vi huske, og også at takke dem for det store arbejde. Tak for det. Selv tak.